Hej og velkommen til Kims Kemi om Fehlings-test. Fehlings-væske er en blanding af to reagenser. Fehling 1 er KO2-sulfat opløst i vand, og den er lyseblå. Fehling 2 er en vandig opløsning af natriumoxid blandet med natriumkaliumtartrat. Den er farveløs. KO2-ionerne fra Fehling 1 og tartrat-ionerne fra Fehling 2 danner et kompleks. Tartrat-ioner er dihydroxybutan-DOAT, og det er en lang formel, så tit vil man forkorte den med bare T. Og KO-tartratkomplekset har en ladning. De komplekser er mørkeblå, så når man blander den lyseblå Fehling 1 med den farveløse Fehling 2, får man den mørkeblå Fehlingsvæske. Den kan reagere med aldehyder, og det er både KO-tartratkomplekset og hydroxidionerne, der reagerer. Aldehyd bliver oxideret til en carboxylsyre. Ja, det er så en carboxylation her, for det er jo en basisk væske. KO-ionerne bliver reduceret til KO1-oxid, som er røde krystaller. Det betyder, at hvis Fehlings-testen er positiv, og der rent faktisk var et aldehyd til stede, så skifter farven fra klar blå til krumserød. Samtidig sættes tartrat-ionerne fri, og der dannes vand. Nå, nu skal vi lave et eksperiment. Her er 10 forskellige væsker, som vi hælder i 10 reagensglas sammen med Fehlings-væske. Det er selvfølgelig blot alt sammen. Efter opvarmning og reaktion, så er der nogen af reagensglassene, der skifter farve, og tre, der ikke gør. Glas 5, 7 og 8 er stadigvæk blå. Nu er det så din tur. Først skal du afstemme Fehlingsreaktionen. Det er ikke helt simpelt. Og så kan du forklare resultaterne. Der er 10 glas, så du skal forklare alle 10 glas, men de mest interessante er nok dem her. Hvorfor er fruktose positiv? Og når nu den er, hvorfor er saccharose så negativ? Og i øvrigt, hvorfor blev prøven sådan turkis grøn, den der med hvidvindsædike?